Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra New Balance. Her er fat i en super fed sneakers model, lavet i model 410. Den er lavet i helt mørkeblå, også selve enden på siden. Og der plejer altid at være nogle forskellige farver på skoen. Det eneste der er, det er jo lige sålen, der er lavet i grå og hvid. Og det er jo et EVA-materiale, der er meget, meget let, men også stødabsorberende hele vejen over. Så den er skøn at gå i. Gummisåler nedunder, så man står ordentligt fast og blød og fleksibel. Det er en snørsko, som man kan jo indstille den efter fodens bredde, men der skal lige nævnes, at den er lidt lille i størrelsen. Fed sål indvendig, rigtig smart farve. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.